direktørens søn tilbage. Hvorfra? Amerika. Studierejse kalder de det. Han er sælger på fabrikken. Hej, søs! Har sandelig valgt det rigtige tidspunkt. Hey, hvad den af? Mor skrev, du er blevet forlovet. Hvem er den uheldige? Han kommer til middag i aften. Og du er ikke inviteret. Giv du en hånd. Hvad er det? Fremtiden, lille søster. Fremtiden! Frøken Toft, de er ikke gået eller blevet gift, mens jeg har været væk, vel? Ej, nu må de altså. Nå, så er der stadig håb. Men dog, ny pige i klassen. Goddag, Erik. Dag, far. Så er jeg tilbage. Ja, det kan vi høre. Goddag. Ja. Nej, var det en spændende rejse? Helt fantastisk. Ja, måske skulle vi lade direktøren og herr Nielsen. Nej. Bliv endelig. De skal også se det her. Erik, vi er lige midt i et møde. Du skal lige se, hvad jeg har købt til dig. Ved I, hvad der er i kassen? Nå, sådan ser det altså ud. Jeg så godt nok nogle fotografier fra den engelske udstilling, men skærmen virker jo faktisk meget større i virkeligheden. Hvis vi er rigtig smarte, så splitter vi det ad, ser hvordan det er lavet, og så går vi selv i gang. Med hvad? Og producerer selvfølgelig. Bella kan blive den første fabrik i landet. Vi får et kæmpe forspring, kan levere apparater, så snart der kommer fjernsyn i Danmark. Hvem har fortalt dig, at der kommer fjernsyn i Danmark? Far, det gør der da. De er allerede begyndt at sende. Men dog, ja, det må være gået hen over hovedet på mig. Er nogle af de herrer, der er bedre orienteret? Ja, de kører vist nogle forsøg ind i radiohuset. Man sender et lille prøvebillede en time hver dag. Der kan du høre, far. En time hver dag. Det er bare et spørgsmål om tid, hvornår de begynder at sende rigtige programmer. En ting er nogle vidtløftige ingeniører, der råder med nogle prøvesignaler. Og ganske andet er den politiske vilje til at starte fjernsynsdrift. Det er naturligvis helt enig med direktøren i. Ja, så længe langt fra alle danskere gider lytte til radio. Nej, så er det nok ikke fjernsyn, der står på dagsordenen. Ja, Erik, gå nu hjem. Din mor venter utålmodigt. Du har været væk i 6 uger. Den familie, jeg boede hos derovre. Første aften, efter vi havde spist, gik de over og åbnede nogle låger. Jeg troede, det var deres radio. Og bang! Elizabeth Taylor sidder og taler midt i stuen. Kan I forestille jer det? Han har set Elizabeth Taylor. I Amerika? Nej, i fjernsynet. Erik, kan det ikke vente? Det er lige nu, de sender. Det ser godt ud, Erik. Hvad siger du, far? Det kommer. Jeg ved, hvad der er galt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke tænkte på det med det samme, men amerikanerne, de kører jo et helt andet system. De har kun 525 linjer. Hvad betyder det? At et amerikansk fjernsyn slet ikke kan bruges i Europa. Hvad har du betalt for det apparat? Far, det virkede altså derovre. Hvad er det kostet? Hvad det har kostet? Erik, jeg stiller dig et fuldstændig enkelt spørgsmål. Hvad har du betalt for det komplet ubrugelige apparat? 3.000 kroner? Ja, de må have hørt forkert. 3.000 kroner. Og det er lige til at smide ud. Man kan da ikke lade være med at have ondt af direktøren med sådan en søn.